og velkommen tilbage til Thailand. Klokken er 6 om morgenen. Det er 28 grader. Solen kommer frem lige om lidt, eller det er heldigvis en lille smule overskyet. I dag skal jeg køre hjem 650 km. Så jeg starter lige med sådan en her. 3 gange shots, black, et eller andet iskaffe, så jeg kan holde mig vågen. Jeg har fået pakket motorcyklen. Står her klar og parat til at komme på tur igen. Det er lang tid siden. Den har været ude at køre langt. Vi har været hernede nu, ja, 2 måneder ud af de sidste 2,5 måneder i Pattaya. Og det har været fantastisk, og vi har jo lært en masse, og vi har haft gang i vores aircon, og Kak er taget hjem nu og har fortsat det derhjemme. Så nu tager jeg hjem til hende og skal mødes med alle drengene, og så er jeg sikker på, at jeg får lavet noget video derhjemme også. Og jeg vil sige tak til alle jer, der har støttet os herude. Alle de søde mennesker, jeg har mødt hernede i Pattaya, og vi kommer snart igen. Bare rolig. Vi elsker det her sted, og måske kommer vi til at slå os ned hernede det meste af tiden, men det må vi se. Nu skal vi i hvert fald lige tilbage. Men velkommen til en ny vlog, og godmorgen, og skulle jeg opleve noget spændende på vejen, skal jeg nok filme det, men umiddelbart så er det bare derudad og hjem. Ja, det tog så 2 sekunder, så blev planen lavet om. Nu har det lige regnet, så det er utroligt altså. Nej, jeg skal afsted lige meget hvad. Men lidt irriterende. Så har jeg kørt en time. Solen er kommet rigtig op nu. Hold kæft, hvor er det skønt at komme på tur igen. Det har jeg godt nok savnet altså. Jeg har stoppet her ved en Jiffy, ligesom 7-Eleven. Lige få lidt mere kaffe, tænker jeg. Eller et eller andet energidrik. Og så er det bare derudad, op i nogle bjerge snart, tror jeg. Man kan ligesom se dem herovre. Kommer noget bjerge derude. Ja. Så lad os komme videre. Men hvor er det bare hyggeligt at komme afsted igen. Motorcykel altså. Ikke dårligt, man kan simpelthen købe burger her. Ja. Ej, hvor fedt. Sådan, det er for nogle banditter, det der. De ser sgu også gode ud. Det må jeg prøve. Så er jeg inde og handle min morgenmad. Og det bliver sådan en tun-ting her. Jeg ved ikke, jeg har ikke smagt den før. Burgeren, det propper de sgu lige. Beef burger, lige i mikroen. Med ketchup til. En pakke cigaretter. Noget lukkespapir. Det havde jeg glemt, det er jo vigtigt at have med. Står man et eller andet sted, så har der ikke lukkespapir på toiletterne her. Og så lige lidt æblevand. Samlet pris 30 kroner, eller 150 baht. Det er jo et fund, mand. Den kan altså godt anbefales, den her. Med tun. Noget butterdej, et eller andet. Mm. Jeg er bare meget sulten. Mm. Jeg tror snart, jeg skal have solcreme på, selvom det er tydeligt. Jeg plejer at vente til en tid, men ja, får lige skærten den her sol. Tid til en Jiffy Burger. Nej, Beef Burger. Hold nu op, det er garanteret en fest. Ja, det er sgu udmærket. Mm. Der er en dag salat i, altså. Hm. Så har vi kørt en time mere. Nu er det tid til at prøve 7-Eleven, ikke? Jeg er ikke så god til det der med bare at drøne ud af. Der skal nogle pauser til, ikke? Så det er hyggeligt. Åh, lad os komme ind i kulden. Kaffe er det vigtigste, ikke? Masser af kaffe. Og jeg tror, det hedder M-Loy Harsip eller sådan noget. Power drink, ligesom Red Bull, kan godt anbefales. Står jeg lige her i skyggen i 5 minutter, og så er det ud igen. Det er ved at blive hot nu, og klokken er kun 9:30. Så er det tid til den lange pause, og nu har jeg kørt, klokken er lidt i 11, og nu har jeg kørt ind for at få nogle lange bukser på. Dem købte jeg i går nede i Pattaya. Ægte North Face til 150 kroner, lange bukser. Jeg tænker, det er nok en meget god idé. Og så lige noget sunscreen i fjeset på hænderne. Men jeg gennemgår lige lidt udstyr, tror jeg, i morgen, når jeg kommer hjem. Ja, eller i aften. Ja, må vi se.
Og så får vi noget iskaffe, ikke? Mere kaffe. Og så sidder vi lige i den her skyggen og hygger. Dejligt. Så fik vi de lange rør på. Ud i varmen, mand. Ikke sidde herinde og pive. Ej, vi skal lige have noget bens på. Jeg har kørt cirka 300, vil jeg tro nu, ikke? 300 km. Små 300. Så, ny tank. Jeg ved ikke helt, om det retfærdiggør, at det er sådan nogle bedler her. Men det er jo sådan noget, man kører og kigger på. Altså bjerge, og så de her irgrønne rismarker. De må være klar til at høste meget snart, altså. Men hold nu op, hvor er det bare smukt. Det synes jeg i hvert fald. Så har jeg søgt heldig igen. 7-Eleven her. Godt nok ved hot. Jeg er inde og købe min frokost. Noget ris med noget kylling, skalotteløg, noget sweet chili sauce og en iste. De to til sammen 15 kroner. Dejligt varmt. Så det sidste måltid, så er der altså bare derudad. Sidste stop på turen. Jeg var lige inde og købe sådan nogle, jeg ved ikke, om I har set eller kender dem. Man kan købe sådan nogle håndklæder, der ligger inde i kølemontren sammen med sodavandene. Så kan man lige få sådan en op i nakken her. Det er sgu meget rart lige at blive kølet lidt ned deromme. Og en lille æblevand igen. Og lidt mere benzin på sidste gang. Og så er vi hjemme ved lillemor. Åh, min røv. Den skal have fred på dage i hvert fald. Hvor sindssygt. Hallo, hallo. Så er vi sgu tilbage i landsbyen, hva'? Det er ikke at tage fejl af. De har savnet mig, alle de gamle damer. Og tid til en kold øl. Så skal vi over og fejre. Ja, fejre. Hvad fanden er det, det hedder? What are we going to do today? Halloween. Halloween, ja. Halloween. Let's go, go, go. Hallo, hallo, hallo. Så er der fandme Halloween. Hello. Hello. Oh, very scary. Who are you? Who are you? Hello. Hey. Nå, jeg skal lige have en øl i hvert fald til at starte med. Puha,
Det var en hård aften. Men sådan ender det jo, når man er i godt selskab. Men nu er det dagen efter, og jeg er på benene igen. Og frisk til en ny eventyr. Men jeg lovede lige i går at gennemgå noget med motorcykeludstyret. Så det gør jeg lige hurtigt. Det tager et sekund. Det første, jeg lige vil vise, det er min trøje at køre i. Altså, det vigtigste er, når man kører på motorcykel her, og det er så varmt. Og det er det altså. Det bliver det op ad dagen. Det var et par 30 grader i går. Og har man ikke det rigtige udstyr, så kommer man altså til at svede tran. Og jeg ved godt, inden nogen siger, jamen Jakob, du skal have sikkerhedsudstyr på. Det er meget muligt. Det kan også være, at jeg kommer på et tidspunkt og gør det. Man kan få sådan noget som grossere udstyr, ligesom hvor det er net under trøje, man har på, og så er der en masse beskytter i, og man kan også få det til, som benklæder. Men det bliver senere. Det her er, hvad jeg bruger nu. Og det, man kan se ligesom her, det er svært måske at filme, men den er helt perforeret, altså. Man kan se lige igennem den. Altså, den er helt hullet. Og det er det, der gør, at den er til at holde ud og have på, altså. Så det føles som om, at man faktisk ikke har nogen trøje på. Luften suser lige igennem en. Og køler, ikke igennem en, igennem trøjen, og så bliver man kølet ned. Det næste, det er handskerne. Ha' nogen med en masse huller i her, så der også kommer vind igennem dem, når man kører. Det er altså også alfa og omega, man kan få noget luft på hænderne. De her, det er nogle billige nogen, men de er rigtig gode, synes jeg. Det er man meget glad for. Og til sidst, og ikke mindst, en ordentlig hjelm med noget ordentligt luftindtag, så man kan blive kølet ned op i hovedet. Så hjelmen er jo nok noget af det vigtigste sikkerhedsudstyr, og også sådan for hvad hedder det, komforten. Altså, det er vigtigt, at man bruger nogle penge på en god hjelm. Det var bare lige det, jeg godt ville nævne. Og selvfølgelig så er der masser af andre ting også, men det var bare lige de vigtigste, synes jeg. Til sidst vil jeg bare sige mange tak, fordi du brugte din tid og så min video. Jeg elsker at høre fra jer, så skriv endelig en kommentar. Husk at like og subscribe. Støt kanalen, hvis du har mulighed. Men nu er det tid til, at vi bare hygger lidt her i nærområdet. Jeg skal have lavet en masse opdateringer på Rons fiskesø, restaurant, hans hvad hedder, krabs, hans hvad hedder de her fine træer og hvad der ellers er. Så der kommer en masse her fra lokalområdet det næste stykke tid. Og så omkring 14 dage fra nu af, så regner vi med, at vi kommer på en lang tur, mig og Kak, altså ud på motorcyklen, og skulle gerne være væk en måned eller halvanden. Så lad os se, hvordan det går. Men ha' det godt, til vi ses, ikke? Vi ses.